Hej og velkommen til min første video her. Den her video vil jeg vise, hvordan jeg har redigeret det her billede med mælket i Photoshop. Jeg starter med at få ned det billede, hvor jeg kan lide hendes pose, de bedste pose af de billeder, jeg har lavet. Og så har jeg lavet lidt retouch, hvor jeg har fandt nogle strikkende hår og lidt modesmærker på kroppen og sådan noget. Jeg ved ikke, om det er muligt at se på videoen. Derefter så har jeg givet hendes læber lidt Dodge and Burn, så den får lidt mere fremtrædende. Og så har jeg gjort hendes øjne lidt klarere, og så har jeg farvet hendes øjenbryn lidt mørkere. Derefter så har jeg fået en lidt for mørk gradient over i højre side, så derfor har jeg lavet et hvidt lag, som kompenserer for det. Derefter så har jeg taget de forskellige billeder med mælken og skåret ud og lagt ind over. Og egentlig ser de sådan her ud med andre ting, men ved at vælge lighten, så er det så kun det hvide, der træder igennem. Der har jeg så brugt en masse tid på at få alle de her lag til at spille sammen, så det ser bare nogenlunde realistisk ud. Men jeg er ikke helt tilfreds med dybden i det, så det første jeg gjorde, det var at lave et hvidt lag, som ligesom bliver baggrunden, og dermed får det til at se endnu mere hvidt ud. Og så har jeg brugt burn toolet til at skabe noget mere kontur på hendes krop. Det kan man se her, hvordan jeg har markeret alle de steder, hvor det går op og ned i kroppen. Så man sætter de to ting sammen, så får man et endnu mere realistisk billede. Det samme har jeg gjort med det her, det er lidt ekstra. Så tog jeg og lagde nogle dråber ind, for at få den her lidt mere energi i billedet, og lagde også nogle i den anden side. Og så det væsentlige som næsten er det, der redder hele billedet, kan man sige, det er det her splash, som jeg har gjort halvt gennemsigtigt, og derfor får sådan en rigtig fed 3D-effekt med at komme til at flyve over kinden og så rundt om og bagved. Og så har jeg forsøgt på at få det til at se endnu mere ægte ud, har jeg prøvet at sharpen alt mælken for at give endnu mere effekt. Til sidst har jeg et lille lag, hvor jeg hernede markerer lidt mere med, hvor armen slutter, hvor brystet begynder. Det var en kort gennemgang af de forskellige lag, som det krævede det her. Men det væsentlige for at få mælken til at se realistisk ud, det er at vælge lighten og lave det her burn layer, hvor man simpelthen får markeret de mørke dele af kroppen og få lyst med de lyse. Yes, det var det.